Hej alle sammen og velkommen til denne video. I dag er det Puls og Nyborg, der skal spille. Igen. Hvis man taber, skal man spise en chili. Vinderen skal ikke spise chili, og de to andre skal spise chili. Og måske er der en lille overraskelse til sidst. Men det finder vi ud af senere. Det er Arsenal og Tottenham, der skal spille, så jeg så ind i kampen. Skriver man en tjek? Jeg må ikke lide det. Jeg finder tjek, at I skriver. Skal vi allerede mål? Nyborg, husk du kan sætte kig. Vi skal fucking allerede. Nyborg, hallo, hvorfor? Please, jeg har tabt. Puls. Er det min mor? Er det Nicolina eller hvad? Ja. Yes, eller hvad? NEJ! Der var sejt ligesom med min. Nej, hvad? Er det dejligt, Nyborg? Ja, det er dejligt rykning. Men jeg skulle lige. NEJ! Der er straf! Er det straffe? Der er frispark! Nej! Nej, du skud! Ej, det gælder ikke det der! Jo, det gør sgu da, din bitch. Bitch. Ej, hallo, hvorfor skød jeg? Hallo, det var ikke mig. Nyborg, du hacker. Nyborg, lad mig være med at installere hacks hele tiden, det er mega klamt. Jeg har ikke set det. Jo, du har, lad være med at lyve. Ja, så siger vi det. Lad være med at hack. Det er det, han gjorde den der gang, da vi... Ja, Nyborg, ligesom du hacker, så er der offside, når vi scorer. Nå, Lukas, du hacker. Hvorfor er han så alligevel offside, når du scorer? Hvad gør det, Lukas? Fordi jeg ikke scorer. Nå ja. Nå, det var sgu, du scorede en gang med Lukas. Ja, altså ud af tre kampe, ikke? Okay. Let's do it! Hvis jeg ikke har lavet den der klinde tegning, der ikke vil være offside. Kom nu! Nå, jeg synes ikke, at det er efter bolden jo, fordi så vil det være offside. Ja. Det tror jeg. Åh oh, ja. Oh yeah. Problem? Næppe. Problem? Nej, jeg tror, tænkte jeg nok. Okay. Power D er Lukas. Okay, nej! Problem, tænkte jeg nok. Damn! Jeg kan ikke se, hvis jeg bruger den lille lygte, står i vejen. Ja, det er problemet. Vi er sammen med ham. Han skal smides ud. Nå, jeg vil bare ikke gå hjem. Nå ja, han må sgu da gå væk. Vi kan bare snakke om det, og spagtale om. Ja. Ej, han er ikke bare fucking irriterende. Jo. Han har en klam påvirkning på os. Er det rigtigt, Lukas? Synes du ikke også, at han var mega klam på ham, den Lukas skrev i? Ja, ikke? Åh. Oh. Ah, der begynder bare på mig. Nej, Nico. Lukas! Han trykker trækker lækker ned, og jeg står lige foran ham, så tager han. Prøv at se. Prøv at se. Løb, prøv at se. Jeg troede, jeg ville kaste den under sådan en nælle. Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Jeg vil gerne have den der femte, så må Lukas bare få en anden i. Niveau, er du sikker på, at du vil gerne vil spise verdens femte stærkeste chili? Altså, det kommer på... Hvis der er lige en, der ligger på 7, er der en 7 eller et eller andet? Ej, hvor er det jo. Nej, hvor er det heldig. Vi kan også... Okay, hvor... Okay. Plus, hvor lige det, du sagde, at vi skulle spise? Det er et plads lige det på. Sådan 500 plads. Den er meget vild. Eller, det er den, vi fik i skolen. Ej, jeg har... Nej, hvad? Nej, det er min... Det er min... Nej! Yes! Yes! Jo, oh, jeg har en chance! Du fører! Han fører! Lukas, han fører! Shit! Nyborg, det er bare den bedste øjeblik i dit liv. Du kigger tilbage på det her om 20 år og siger, ha? Dengang, der blev jeg gjort. Ja, du tager. Hvad tid? Jeg vender over, og så rejser jeg op og siger, alle sammen, kom, den her video tager lyset. Jeg ved, om 20 år, mand. Helt lige over på siden. Så nu kommer jeg op og siger, at det der, tak fordi vi så med. Ej, skal vi lige også lige, hvorfor skal der plads og sådan. Nå, ja, så vil du med plads. Okay. Det var meget bedre, det freestyle. Tak for at I så med. Husk at like videoen og like Pulses blog. Tak fordi I så med. Håber I kunne lide det. Ha' et godt liv. Hej hej.